Jeg har altid været nysgerrig på, hvad der sker, når vi stiller de store spørgsmål, og hvad vi kan lære af hinandens livserfaringer. Jeg er Haptom Emanuel, og det her er Make Humanity Better podcast, hvor jeg taler med spændende mennesker og altid spørger, hvad er dit livsråd? I was born to be different, born to shine, and now it's your turn to listen. What's going on inside my mind? Hej Bo. Goddag. Goddag. Goddag og velkommen. Tak fordi vi måtte komme forbi. Ja, tak. Sid ned 2 sekunder. Jeg er i hvert fald glad for, at du har inviteret os. Ja. Men jeg synes, det projekt, du har gang i, lyder utrolig spændende. Så her er jeg så, og så er du velkommen til at spørge lidt om mig og mit liv og så videre. Dejligt. Jeg går lige og sætter mig herover. Ja. Jamen, kan du starte med at fortælle, hvem Bo er, hvor du voksede op, og hvor gammel du er? Ja. Jeg hedder Bo Schwartz. Jeg er 77 år, bliver snart 78, og jeg er vokset op i København, og det meste af mit liv har jeg boet på Østerbro. Det er sådan en kort udgave. Jeg havde nok en rimelig almindelig, tryg barndom. Jeg er opdraget delvis religiøst, uden dog at være fanatisk religiøs. Og på den grund så kom jeg i katolsk skole på Nørrebro. Det var en skole med nonner, altså Sankt Josefs søstre, og må jeg så erkende i dag, en meget gammeldags indstilling til livet og til tilværelsen i al almindelighed. Dejligt. Der gik jeg så i 10 år, og så gik jeg ud af skolen, og meget kort, jeg kom i lære som guldsmed. Senere, der kommer så et lille intermezzo, senere startede jeg så en maskendiserforretning, og på det allerseneste, inden jeg blev syg, så havde jeg en erotisk butik i Studiestræde. Det er den ultrakorte historie om mig. Jeg har jo været forbi dig i sidste uge, hvor vi lige fik en kop kaffe sammen. Ja. Så vil jeg bare høre, hvornår opdagede du for første gang, at der var noget andet i dig? Noget, der var måske lidt uden for normen? Ja. Så er vi allerede nu inde på, skal vi sige, seksuallivet. Jeg tog hul på seksuallivet meget sent alder. Faktisk helt op til jeg var 16 år, der kunne jeg godt finde på at lege med dukteater og så videre. Ja, og i det hele taget lege. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal sige det, men jeg var jo som sagt noget religiøs i en eller anden gammeldags forstand. Og som katolik, så skal man gå i kirke hver søndag, og ellers har man begået en synd mod Gud. Det var i hvert fald, hvad vi fik at vide. Så trolig var jeg i kirke hver søndag, og meget oftest der var jeg det, man med et almindeligt ord vil kalde messetjener, eller messedreng, og så videre. Det er ham, der hjælper præsten med at flytte rundt på bogen, og også for eksempel at ringe med en lille klokke, når vi kommer til det helligste øjeblik i gudstjenesten, hvor præsten løfter brød og vinen op. Og i den forbindelse så var jeg så også med i en katolsk ungdomsgruppe inde i domkirken, den katolske domkirke, Sankt Ansgars Kirke i Bredgade. Og der mødte jeg så en pige, og hun hedder Jonna, og hun var vanvittigt sød, og vi begyndte at komme lidt sammen, og jeg var meget glad for hende. Jeg tror nok faktisk, jeg elskede hende. Måske var jeg forelsket i hende, måske elskede jeg hende. I hvert fald var vi nogenlunde enige om, at det nok skulle være os to.
der er jeg så cirka 18 år. Knap og nap. Ja, jeg var 18 år. Men det var også alt sammen udmærket. Vi var jo en ferie i Skagen, hvor den rent seksuelt ikke fik for lidt lige ud af landvejen 3 gange om dagen, og så videre. Og samtidig så var hun altså træt om aftenen. Det forstod jeg ikke. Nå. Men det var alt sammen udmærket, men hver eneste gang, så var det ligesom, der manglede et eller andet. Jeg kunne ikke forklare, hvad det var. Jamen, det var bare, der manglede et eller andet. Det var udmærket, det vi lavede og så videre. Det var fint nok, men der manglede et eller andet. Jeg kunne ikke helt forstå det. Så havde jeg en fornemmelse af, at jeg muligvis var tiltrukket af andre mænd. Og da jeg var ganske ung, og jeg har været 17,5 den sommer, jeg bliver 18 om efteråret, der har jeg en episode, som jeg så har efterrationaliseret, hvor jeg sidder inde på Strøget på en bænk, og der kommer en pæn fyr, jeg kan ikke engang huske, hvordan han så ud, hen og sætter sig, og vi sidder og snakker, det er sikkert et dejligt vejr, og hvad vil jeg, bla bla bla, ikke? Og jeg følte mig lidt tiltrukket af ham, og han har sikkert følt sig tiltrukket af mig. Langbenet, lysblond, blå øjne, hamrende naiv, og et par stramme cowboybukser. Jeg har sikkert set yndig ud. Det gør jeg vist stadig. Nå. Og så spørger han mig lige ud, hvor gammel er du? Og jeg buser ud med, at jamen, jeg er 17,5. Så rejser han sig med et ryg, og så siger han, så tør jeg ikke. Og vi havde ikke talt noget specifikt om det. Det var bare ligesom sådan nogle vibrationer imellem os, og mit hjerte det galopperede som det var derby-løb eller sådan noget. Og væk var han i menneskemyldret. Og det fattede jeg ikke en pind af. Det undrede mig. Jeg har så senere fundet ud af, hvorfor. Vi har endnu eftervirkningerne af den såkaldte grimme lov, og den vil jeg lige dvæle ved et øjeblik. I 1960 besluttede Folketinget sig til på det nærmeste at forbyde homoseksualitet. Og det vil sige, at enhver ung mand under 18, han kunne forføres af en ældre homoseksuel. Og hele den der forførelsesteori, den var beskrevet i bøger af de højeste videnskabelige folk, fagfolk, primært læger, der ikke vidste en snus om det. Og der havde man den teori, at en ældre mand kunne godt lide unge fyre. Og hvis den ældre mand forførte den unge fyr, så blev han også homoseksuel. Det måtte vi for enhver pris forhindre, fordi vi kan jo ikke have hele Danmarks mandlige befolkning rende rundt og bliver homoseksuelle. Altså i dag siger jeg, jamen det svarer ligesom til en vampyrfilm. Dracula står op af graven, han er en fæl og grum person, han har ovenikøbet køn og har smukt tøj på, og så går han hen og bider nogen i halsen og suger deres blod. Disse stakler, der bliver bidt i halsen, bliver automatisk så også vampyrer. Og således breder det sig som ringe i vandet. Det er jo ikke tilfældet. Men det var jo tidligt. Men det var sådan. Det giver så forklaring på, hvorfor den her mand pludselig rejser sig. Ja. Jeg har senere læst i en bog, skrevet af nogle af forkæmperne for forbundet af 1948, som er de første i verden, der blev dannet. Der skrev de så i en bog om hele det der forførelsesteori osv. Men de beskrev også om, hvad der skete med de mennesker, der blev grebet i at dyrke homoseksualitet. De røg i spjældet. Minimumstaksten var cirka 2 år, hvis der havde været betaling. Betaling kunne være, at man bare havde stukket fyren en pakke cigaretter, eller betalt for en sporvogn hjem. Så var det betalingsforhold, og dermed var det yderligere kriminelt. Hvad skete der så med de mennesker, der kom i fængsel? Jamen, de fik der terapi. Og når de ikke var til at helbrede for deres perversion, så klippede man klodserne. Det skete blandt andet på Frederiksberg Hospital. Når du siger klippe klodserne, hvad mener man fjernede simpelthen testiklerne. Nå.
Man fjernede testiklerne. Fordi man mente, at der sad kønskraften. Nej, der sidder sæden nede. Men seksualkraften, den sidder altså oppe i hovedet. Drifterne sidder inde i hovedet, sidder ikke dernede. Så man klippede klodserne, eller man kastrerede dem rent ud sagt. For at det nu ikke skulle se for farligt ud, så lagde man så lige et par glaskugler ned, eller et par glasæg ned. Personligt har jeg mange år senere mødt en maskindiser, der lige så snart det var omkring 4 graders varme, eller frostvejr, så gik han ikke uden for en dør, fordi de der 2 kugler dernede, de var iskolde, og de smertede ham. Han kunne selvfølgelig ikke på grund af dengang sin perversion, ikke få nogen invalidepension. Han fik først pension, da han blev folkepensionist. Det får så være vil. Men sådan var tendensen, sådan var holdningen i 60'erne. I 65, efter 5 år, så fandt man ud af, blandt andet fordi der havde været nogle selvmord, fandt man ud af, at det var måske slet ikke sådan, det gik for sig. Det var måske slet ikke det. Men hele det der skrækken, rædslen, den lå som en bagage inde i mig. Jeg vil næsten sige, sådan må, uden sammenligning i øvrigt, sådan må nogle folkegrupper i Tyskland have følt det. At de simpelthen var dem, de var, og alligevel blev de forfulgt, eller røg i fængsel, eller decideret udryddet. I dag har vi det i visse andre lande, i Afrika, hvor de simpelthen fængsler folk, eller henretter dem, blot fordi de har en anderledes seksualitet end den gængse. Og det er jo ikke særlig godt. Nå. Men hvad skete så det var så det. Ja. Jeg har sagt, hvordan opdager du så det der? Jamen, du bliver tiltrukket af mænd. Og nu, ingen ved hvorfor, men måske var det i skolen, jeg havde hørt det og så videre. Men okay, der foregik vist noget inde på Rådhuspladsen, og der var også noget, der hed trækkerdrengen. Og der kunne man så tjene penge. Så jeg smuttede hjemmefra en aften, hvor mine forældre sov, og tog ind på Rådhuspladsen med bankende hjerte, og stod der og skabte mig totalt åndssvag over for et gud og hver mand, at han kønt at stå og vente på sporvognen og eller bussen. Jeg må have set tåbelig ud. Jeg fik så en aften, jeg var derinde nogle gange, en aften var der så gevinst, om jeg så må sige, en herre, jeg aner ikke, hvordan han ser ud, og vi fumlede med noget inde i en port, og det var det. Ja. Og det var hverken lykken eller fornøjelsen eller nogen ting. Det var bare underligt, og mærkeligt nok, på grund af min, skal vi sige, katolske opdragelse og min egen hvor jeg blev mere religiøs end mine forældre, så følte jeg mig snavset, beskidt. Og jeg tænker lidt i dag på de der voldtægtsofre der. Det første, de gør, i stedet for at styrte hen til lægen og blive undersøgt og sørge for, at der bliver nogle DNA-beviser osv., så styrter det hjem og vasker sig. For ligesom at aftvætte det. Og hvis jeg tænker på religion i bred forstand, jamen, du laver en renselsesproces, og renselse, det er vand. Johannes Døberen og bla bla bla. Så det er ret naturligt, du prøver at afvaske din synd og din skam og alt det der, og jeg havde det af helvede til. Det havde jeg næsten et halvt år. Jeg vågede ikke noget som helst. Og jo mere jeg ikke vågede det, desto mere fortrængte jeg tanken, og desto mere gik jeg i byen med min veninde, kæreste, Jonna. Ja. Men i dag blev det altså for meget. Jeg sagde til hende, vi havde en aften der, det var i 67, kan jeg huske så tydeligt. Og kort efter min fødselsdag, jeg må have været 19 eller 20 år. Og sagde til hende, vi kan godt være gode venner, men jeg mangler et eller andet, jeg kan ikke forklare det. Og hun sagde på sin meget søde og venlige måde og forstående, så hun har haft en lidt fornemmelse om det. Ikke fordi jeg ikke kunne tilfredsstille hende seksuelt, men hun kunne godt mærke på mig, at det var ligesom, der var noget andet, der også var i mig. Men var du forlovet med Joanna? Man kan godt sige, at vi var forlovet. Altså, vi var dog ikke ringforlovet, men vi var i hvert fald at betragte som et par. Ja. Og jeg var hjemme hos hendes forældre, og vi spiste middag og så videre. Altså, hun var hjemme hos mig, og vi gik i byen sammen. Altså, det var så tæt på, ikke? Og jeg var da indstillet på, at det var os to, vi skulle gifte, så jeg holdt utrolig meget af hende. Det gjorde jeg. Men der var så noget andet, men hun havde så forståelse for, at det var nok ikke nok for mig, det der. Jeg vil ikke sige, at jeg er taknemmelig for det, men altså, vi kunne vel lige så godt være skilt i et eller andet kæmpe skænderi, hvilket så ikke var tilfældet.
Og så sker der hverken værre eller bedre, at det opdager man ved ikke hvorfor, man kender ikke stederne osv. Man opdager så, at jamen, der og der foregår det. Så er der en bar inde i byen, vist nok, hvor de vist nok kommer sådan nogen. Jeg følte jo ikke, at jeg var homoseksuel, men jeg var meget nysgerrig. Og der var vist også noget, der foregik over i Fælleparken. Og det var jo meget heldigt, fordi jeg boede ikke så langt derfra, så tænkte jeg, du kan altid spurte hjem igen. Og så skete det hverken værre eller bedre. Over i Fælleparken, der nåede jeg at tale med en ung fyr. Nu var min opfattelse af homoseksuel, den var lige så firkantet som den gængse, nemlig homoseksuel var gamle mænd, gamle grisebasser, der prøvede at få fat i en ung fyr. Og min første opdagelse var, at jeg mødte en måske et par år ældre fyr, der var lidt ældre end mig. Og vi sad over i Fælleparken. Jeg kan huske, det var ved siden af det der soppebassin. Og vi talte sammen. Andet gjorde vi ikke. Og jeg var himmelfalden, fordi han var ung. Og han sagde lige ud, at han syntes, jeg var meget sød, men altså, vi skulle lade hinanden at kende bedre, før vi lavede noget som helst. Han var egentlig meget fornuftig. Ja. Og det eneste, jeg kan huske, det var, at han var blomsterhandler. Det er den mærkeligste ting, man kan huske. Men det var jeg var himmelfalden. Det vil sige, at der var altså homoseksuelle på min alder. Hallo? Homoseksuel på min alder? Det var fuldstændig vanvittigt. Og stadigvæk var det ikke noget, man i det almindelige samfund, det var ikke noget, man snakkede om. Nu skal dertil siges, at samfundet i al almindelighed var egentlig nærmest fløjtende ligeglad. Og det var mere politikerne, der havde pisket sig op, blandt andet fordi vi havde på det tidspunkt en chef for sædelighedspolitiet. Ja, vi havde et sædelighedspoliti. Deres fornemmeste opgave var at gå ned på den underjordiske på rådhuspladserne og arrestere folk, der bestilte andet end at tisse. De blev også kaldt tørpisserpatruljen, sådan i folkemåden. Ja, men det var jo helt anderledes dengang rådhuspladsen. Og det var egentlig samfundet som sådan, men menigmænd var sgu egentlig mere eller mindre ligeglade. Man havde det også for eksempel, man kunne ikke være soldat, hvis man var homoseksuel. Så slap man fri. Hvad sagde dine forældre til det? Fandt de ud af det? Sagde du det til dem? Men så skete der hverken værre eller bedre, at jeg begyndte jo at finde nogle af de der steder. Og der var en, der på det tidspunkt hed... Wow, det er smuttet for mig. Pink Club hed den. Pink Club lå inde i gaden Åbenrå. Det var et diskotek. Der skulle man være medlem. Pink Club var den oprindelige gamle gardecafé, og det vil sige, der havde været masser af værnepligtige, der var inde og drikke fyraftensøl, eller hvad ved jeg. Og selvfølgelig flokkedes folk rundt omkring de der høje soldater, som fluer om et stykke sukker. Okay. Men jeg havde lige været en tur i Italien, og jeg havde set alle de der smukke unge mænd. Brune øjne, sort hår. Og til forskel for danske mænd i almindelighed, så gik de jo i mode rigtig klædt. Altså jeg troede først, at hele Italien var befolket med bøsser. De havde lyserøde skjorter på. Altså herhjemme, der havde vi enten en bomuldsskjorte med terner, eller en hvid skjorte, når vi skulle til fødselsdage. Og så et par terlinbukser. Altså det der med stramme, skræddersyede bukser og så videre, og lyserøde skjorter, eller stribede skjorter og så videre, det var ukendt. Men i Italien og i Frankrig og så videre, der tog mænd godt, almindelige mænd vil jeg sige, nu siger jeg almindelige mænd, altså flertal, de tog godt kaste ud i det, uden at de overhovedet skiltede med nogen seksualitet. Det var lidt underligt for mig. Men jeg var som sagt i Italien på ferie, og da jeg så kommer hjem, det første der sker, kort efter jeg kom hjem, det var, at jeg går i byen, og der møder jeg af alle personer en italiener. Og jeg blev vildt forelsket i ham. Altså virkelig den idiotiske forelskelse, hvor man svæver på lyserød sky, man har tør stemme, hjertet banker, sved på hænderne, og hvad ved jeg, og man er fuldstændig unormal. Man er lige til Goldbøt-fabrikken. Alle har været igennem den der, det er en vidunderlig ting bagefter. Men selve nuet, der er det rædselsfuldt i virkeligheden.
Man er mentalt ustabil. Så jeg var vildt forelsket i ham. Jeg boede hjemme, og jeg tog ham med hjem. I mit lille kammer Ja. på 5 kvadratmeter. Det har sikkert også kunne høres inde i soveværelset ved siden af, hvad vi lavede. Men det blev så, at næste morgen, så gik jeg bare ind ved morgenbordet, og så sagde jeg, at der skal en kaffekop mere på. De blev noget paf, mine forældre. Jeg ved ikke, hvor jeg fik den styrke fra. Min mor tøffede ud og hentede en kaffekop. Min far glodede dumt. Han forstod ingenting. Og det må jeg så erkende senere hen. Han faktisk ikke forstod noget. Han har ikke forstået mig siden på det punkt. For ham var det noget ikke eksisterende. Altså det var ikke noget, han kunne... Altså det var ligesom, at jeg havde spurgt om kvanteteorier, eller hvad ved jeg. Han anede det ikke. Han anede ikke, hvad han skulle stille op med den viden, og derfor så fortrængte han registrerede det simpelthen ikke. Og det kan man sige var både godt og skidt. Min mor, som alle andre mødre, har nok haft sine anelser osv. Det var så, at... Nu gør jeg det kort. Vi skrev så lidt frem og tilbage. Han var på ferie i København, og han rejste derned, og jeg var vildt forelsket. Og jeg var snart færdig med at være udlært som guldsmed, og min plan var så at rejse til Italien, og der skulle jeg så leve sammen med ham, og det ville være evig lykke. Der var også lidt protest mod hele mit liv. Altså, nu skal du fandme ud og vise, du kan noget. Så jeg rejste derned. Og det var i vintermånederne. Og folk elsker at rejse til Italien, når det solen skinner. Men når det pisse regner i 3 måneder, og du har stengulv, og det er skide koldt i lejligheden, så er det ikke så morsomt. Så jeg fik arbejde flere steder i guldsmedvirksomheder, hvor jeg sad på værksted og arbejdede. Og det var meget svært, fordi jeg kunne ikke sproget. Altså man lærer at bande, og man lærer at sige goddag og farvel, og så lærer man ikke meget mere. Så jeg havde meget vanskeligt ved det. Det var en total omstilling, og derfor forstår jeg godt folk, der for eksempel er enten flyttet eller flygtet fra et fremmed land og skal omplante sig til en anden kultur. Der er nogle uoverstigelige hindringer og nogle hurdler, som man skal igennem. Den første, det er den sproglige barriere, og den næste, det er faktisk den mentale. Og nu er der altså ikke store forskel. Vi er dog i et europæisk land, men alligevel. Nå. Men vi var så, da jeg havde været dernede et halvt år, så var jeg træt af det. Også fordi jeg savnede en omgangskreds. Jeg var vant til at komme i den katolske kirke, hvor vi var 25-30 medlemmer i ungdomsgruppen, og vi kom sammen, og vi var på lejr, ikke lejrskole, men på nogle lejrture sammen, og spiste sammen og så videre. Det var både hankøn og hunkøn og så videre. Og dernede var hans bekendtskabskreds, den bestod af 3 bøssepar. Og det var jo ikke ret meget. Nej. Og så samtidig med, at det var meget vanskeligt for mig at arbejde sproget, og så fik jeg altså hjemve. Og så var jeg oven i det hele, så var jeg snot forkølet i 3 måneder. Rigtig godt gammeldags forkølet. Det var faktisk ikke morsomt. Så jeg vendte snuden hjem af, og ville så have ham op til Danmark. Og det var planen. Og det lykkedes mig så at få købt en lille ejerlejlighed. Lån var lige lavet ude på Amager. Det eneste gang, jeg har boet på Amager. Og så efter noget tid kom han herop. Det var lidt vanskeligt. Det var før vi kom i fællesmarkedet. Vi skrev 71. Og der skulle så udfyldes nogle papirer frem og tilbage. Og det kunne man kun gøre på ambassaden i Rom. Det ordnede min mor. Hun var nede i Italien. Nu skal det til siges, at min mor, hun var fremmedfører. I dag hedder det guide. Så hun havde turister med ned til Italien og viste dem rundt og hjem igen. Så hendes ferie var betalt. Og vi er helt tilbage, det var ikke med Tjæreborg, men vi er helt tilbage til, hvor man enten rejser med tog eller med en bus og så videre. Og ret primitivt, før Simon Spies rigtig starter for alvor. Så hun ordnede det der. Der var hun en uvurderlig hjælp. Og hun har simpelthen indset, knægten, min søn, han er bengal. Det har hun ikke helt uret i. Han er bengal. Men hvis han vil med på den galej, så må jeg støtte ham og hjælpe ham. Det var ret interessant. Så jeg kom op til Danmark og fik købt den her lejlighed.
2 værelser med badekar, med badeværelse. Det var et stort fremskridt. Der var ingen i familien, der havde badekar, undtagen jeg. Og så kom han herop, og jeg blev ansat på Georg Jensen, sølvsmedje, ude ved Lyngbyvejen. Og kort efter kom han op, og efter et par småjobs, så blev han også ansat derude for at hjælpe til på værkstedet. Hans job bestod faktisk i at rende rundt og skrue pærer i, der var gået i stykker, og feje lidt gulv og så videre. Sådan en slags alt mulig mand, og så videre. Og hele værkstedet vidste godt, at jeg var bøs. De vidste også, at Eduardo var bøs og så videre. Jeg kan huske, at det løb som løbeild igennem værkstedet. Vi snakker om 35 mænd. Og så kom den. Bo's mand kommer nu på mandag. Bo's mand kommer nu på mandag. Jo, men det var sandt nok. Det synes de var vældig sjovt. Men egentlig var der ikke rigtig nogen, der var... De var nysgerrige på den pæne måde. De var nysgerrige. Indtil der var en, der spurgte, hvem er så manden, og hvem er kvinden i forholdet? Og så sagde han, vores seksualliv er anderledes. Jeg spørger heller ikke dig, om du ligger ned, og din kone sidder og hopper oven på dig, eller hun ligger fladt ned, og du pumper løs på hende. Det er ligesom privat, ikke? Jo. Jo, det er mit også, sagde jeg så. Men og så holdt han kæft. Og jeg var så på Georg Jensen et års tid, og det var da udmærket, men jeg kunne ikke klare presset, arbejdspresset, ikke det andet. Det der med at være på akkord og så videre, jeg kunne ikke nå akkorderne, fordi jeg arbejder lidt langsomt og var meget omhyggelig med, hvad jeg lavede. Og det skulle man egentlig ikke. Altså, der skulle laves så mange manchetknapper på en time, og dit og datten. Og så blev jeg kan ikke huske, om jeg selv tog min afsked, eller jeg blev fyret. Men under alle omstændigheder, så gik der noget tid, eller kort tid, et års tid, halvandet. Og så startede vi en maskendiserforretning i Rysgade. Kan du prøve at forklare mig det? Jeg ved ikke, hvad det er. Nej, maskendiser, nogen kalder det antikforretning. Gammel ravelse. Okay. Rysgade var kendt, ligesom tidligere Adelgade og Borgergade, kendt for maskendiser. Det er de sidste, der rykker ind i faldefærdige huse, for du skal ikke gøre ret meget ved interiøret. Altså, du skal bare have et rum og et toilet og en håndvask. Ja. Sådan cirka. Ja. Jeg er ikke engang sikkert, at du behøver have et toilet. Og der sælger man, så købte man dødsboer op, eller samlet op til storskrald og så videre, og så bar man det ned og solgte det. Og det var der udmærket. Og den havde vi så en del år. På et tidspunkt flyttede vi så til en anden forretning, der var fyldt med varer, fordi manden var syg og dårlig. Og senere så fik vi så en forretning blandt andet på Østerbrogade. Og den har min eks stadigvæk. Okay. Og han bliver 90 i år. Og det er jo ligesom noget. Han var altså de her 12 år ældre end jeg. Og vi boede så sammen i 12-13 år. Og der vil jeg lige sige, det er fint at være sammen, men man skal have lov at give hinanden lidt rum, lidt pauser. Vi var sammen dag og nat. Vi gik sammen ned i forretningen, vi gik sammen hjem, vi lavede mad, vi spiste sammen. Altså, han havde heller ikke et ledigt minut, og jeg havde ikke et ledigt minut. Så en gang imellem, så satte jeg mig simpelthen bare ude på lokum med Grimbergs verdenshistorie, bare for at være i fred. Ja. Fordi jeg vil også have mine egne tanker, og så skal man endelig regne med, at det gør et hvert menneske. Man udvikler sig. Altså, han tager mig som 20-21-årig, og når der er gået 10 år, så er jeg altså 30, og jeg er ikke helt den samme person, som jeg var dengang. Ligesom i dag, jeg er ikke den samme person, som da jeg var 50, for 27 år siden. Man udvikler sig hele tiden. Ikke at man bliver klogere, men man udvikler sig for andre synspunkter osv. Jeg tror, det var det der, det blev sorteret fra. Og lavede du det på Facebook, eller hvad? Ja. Jamen, jeg skulle lige bruge noget til Facebook om det, for jeg har skrevet en gang imellem om min forretning. Der var nogen, der gerne vil have, der også vil vide noget om min butik. Ja, det er de der nipples der, det må man ikke på Facebook. Nej, det må man jo synge lidt. Kun mandenipples faktisk, sjovt nok. Er det ikke sjovt? Jo.
Men det er altså, jeg synes jo altså, det er også et sødt billede, det der med numsen der, og hun spiller tennis, ikke? Altså, Ja, vildt flotte billeder. Wow. jamen, det er altså også, det er jo virkelig professionelt lavet, det her. Ja. Men firmaet eksisterer ikke mere. Og ham, der solgte mig de der korsetter, det var 5. generation. Det der, det var et af mine mere populære korsetter, det der. Det var rigtig populært. Må jeg se det engang? Ja. Det der, det var rigtig populært. Okay. Du havde det også i sort og i rød, fordi der er flæser på og så videre, og man kan næsten fornemme den der kang-kang-danser inde på scenen, ikke? Ja. Nå, Bakkens piger der måske? Ja, der er de rigtige kang-kang Moulin Rouge. Og hende der, det var også et godt korset. Det var ikke så dyrt igen. Men den der sort og rød der, det var rigtig flot. Ja, nu må vi lige springe lidt tilbage i tiden. Ja. Vi skal tilbage til den sommer, hvor jeg var i Italien, hvor jeg blev bevidst om, at jeg var tiltrukket af fyre. Det var problematisk for mig. Jeg var opdraget katolsk. Står der ikke i Bibelen, at mænd, der øver samkvem med mænd, er en vederstyggelighed for Herren, og så videre, og så videre. Altså alt form for homosex, jamen det var ikke af det gode, og man ville i hvert fald havne et eller andet sted dybt nede i helvede. Det havde jeg jo ikke lyst til. Så det... Og jeg var jo sådan ikke radikaliseret, men jeg var mere religiøs, som jeg sagde tidligere, end mine forældre. Og det kan man meget hurtigt, fordi som ung er man meget ofte søgende i en eller anden politisk, religiøs retning, eller begge dele. Så jeg husker stadigvæk, at det var nede i byen Assisi, der huser den hellige Frans af Assisis grav og et kæmpe kloster. Og jeg gik ind i klosterkirken, stort turiststed i øvrigt, og der lå jeg på knæ og råbte og skreg, og jeg siger, at jeg råbte og skreg inde i kirken, op mod Gud. Hvorfor? Hvorfor skal jeg være sådan? Det hele ville være meget nemmere, hvis jeg bare var ganske almindelig, ligesom alle de andre. Og jeg holdt jo af Jonna. Hvorfor skal jeg være sådan? Og helt banalt, så råbte jeg Jesu ord der. Herre, hvis dette er muligt, så lad denne kalk gå mig forbi, og så videre. Og jeg har været helt ude i tårne. Var det, fordi du var bange for dig selv, eller for omverdenen? Jeg var bange for mig selv. Jeg var bange for, at jeg ville blive homoseksuel, virkelig for alvor, at jeg ville blive homoseksuel med alle de problemer, det ville medføre for mig selv, og også for mit forhold til Gud. Mit forhold til Gud ville gå i stykker, hvis jeg fremturede med denne last, denne perversitet. Så jeg ville være et syndigt menneske. Og jeg vælger jo selv, der står jo simpelthen, at vi har en valgfrihed. Jeg vælger selv, jeg kan vælge ikke at være homoseksuel, jeg kan vælge at være heteroseksuel. Jeg råbte og skreg til Gud, om jeg ville være ganske almindelig, jeg ville være heteroseksuel. På et tidspunkt, og jeg har set forfærdeligt ud i ansigtet med tårer og så videre, jeg har sikkert lignet en ostebutik. Det var dengang, der sådan var vand, der dryssede ned, silede ned af vinduerne. Og så kom der en stor tyk munk hen, og prikkede mig og spurgte mig om et eller andet, og jeg kunne altså ikke italiensk. Men jeg fik ud af ham, at han kunne ikke engelsk. Jeg fik så ud af ham, at han var bekymret for mig, om jeg var syg eller et eller andet. Og jeg kan huske, at han sagde noget med doktora, altså en doktor eller læge, om jeg havde brug for det, og så videre. Og det mente jeg jo ikke rigtigt, jeg havde, og så videre. Så klappede han mig lidt på skulderen, og rystede måske på hovedet og gik sin vej. Der kom i hvert fald ikke videre, men jeg kan huske det der kom en hen. Alene det, der var en eller anden, der bekymrede sig en lille smule. Muligvis det, jeg råbte og skreg, jeg har forstyrret de turister, der var. Og jeg var altså 20 meter fra den der kiste, hvor den hellige Frans af Assisi ligger. Ham, som skabte en af de største munkeordner, tiggermunkene. Ikke? Det er derfor, vi har Gråbrød og Torv i dag. Derinde havde vi munkene i sin tid. Ikke? Så det var, den hellige Frans var en betydningsfuld mand, ikke? Og det synes jeg, det gav ligesom mere vægt
men det hjalp ikke. Hvis du havde haft internet som teenager dengang, hvad tror du så, der var sket? Jeg skulle have haft. Hvis du havde haft internet som teenager dengang, hvad tror du så, der var sket? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke engang svare på det. Men jeg kan sige så meget, at mit forhold til Gud, mit religiøse forhold, det fik et knæk. Så jeg blev klar over, at jeg fravalgte Gud. Og dermed fravalgte jeg alt, hvad jeg var opdraget til. Alt, hvad jeg havde lært igennem 10 år i den katolske skole. Alt, hvad nonnerne har fortalt mig. Alt, hvad der står i den hellige bog. Jeg fravalgte det. Jeg forkastede det ikke. Jeg fravalgte det. Jeg fravalgte det, fordi jeg ikke kunne bruge det til noget. Og hvis det var meningen, at jeg skulle være sådan, så havde Gud jo ikke brug for mig. Og jeg ville jo alligevel til syvende og sidst havne i helvede. Det var jeg overbevist om. Ikke? Hvornår jeg havnede i helvede, det ved jeg ikke. Altså det er helt Dante Alighieri's guddommelige komedie stod for mig, ikke? Goethes Faust, det stod for mig, ikke? Hvor man sælger sin sjæl til djævlen. Det stod for mig. Og det vil jeg så sige, nej, Gud har ikke fornægtet dig, fordi du har en anden seksualitet. Du fornægter Gud, men Gud fornægter ikke dig. Det er så mange år senere, erfaringen lært mig. Det var så det lille sidespark eller indspark, jeg havde omkring med hele min barndom. Alt, hvad jeg havde lært, alt, hvad jeg var, jeg kunne ikke bruge det til noget. Og det er faktisk en rædselsfuld opdagelse. Så har du ikke nogen opbakning. De autoriteter, du tror på, skolelærer, nonnerne, præsterne, de er der ikke. Ja, de er der, men de giver dig ikke noget, de siger dig ikke noget. Du kan ikke bruge det til noget. Og det var så den bagage, jeg havde, da jeg så, kan vi sige, kom hjem igen. Og fortsatte med at være sammen med Jonna, men altså, det holdt sig ikke så længe. Og så var det, jeg forelskede mig hovedguls i den her italiener. Og det var da udmærket alt det der, og vi boede sammen i så mange år. Og så kommer der bare et nyt afsnit i mit liv. Det kom ret pludselig. Midt om natten. Og igen, der er noget, du ikke kan forklare. Man har forsket i over 150 år i divergerende seksualitet. I homoseksualitet navnlig, og især den mandlige homoseksualitet. Og man har, som moralen eller etikken er i de forskellige lande, eller det kultursamfund, du er, kommet frem med forskellige løsninger, men man har aldrig fundet ud af, hvorfor. Man har langsomt fundet ud af, det fandt man ud af med den amerikanske læge Kinseys rapport fra 50'erne, der chokerede hele Amerika, at en procentdel af en given befolkningsgruppe har en anderledes seksualitet end den gængse. Så kan man kalde det afviger, man kan kalde det abnormt, man kan bruge alle de ord, man vil. Men sandheden er, at det er et sted mellem 8-10%, der har en anden seksualitet, end den flertallet har. Og det vil jeg våge at påstå, sådan har det altid været. Ellers kan jeg ikke forstå, hvordan man i Mosebøgerne, som er skrevet for mere end 3.500 år siden, skriver om homoseksualitet. Det vil sige, at man har vidst, det eksisterede. Har det så ikke også eksisteret i det gamle Egypten? Har det ikke eksisteret, og det snakker alle om, navnlig bøsserne, jamen det eksisterede i det gamle Grækenland, der var det så frit. Ja, det ved vi så ikke helt præcis. Og det eksisterede i Romerriget. Det har eksisteret altid. Man har bare ikke talt om det, fordi det har ikke været relevant. Ikke? Vi ved, at en af de svenske konger var homoseksuel fra 1700-tallet. Vi har også vidst, at nogle enkelte andre kendte folk var det. Men de blev gift, for det skulle de, altså, fordi de skulle føre slægten videre og have en prinsesse, eller hvad ved jeg, og de skulle avle børn. Men man ved ikke noget. Og det er først der er både Freud og en læge, der hedder Krafft Ebing, begynder at studere det. Ham vil jeg godt lige hænge fast i et øjeblik. Ikke Freud. Ham har der skrevet meget, men Krafft Ebing, han var ude af adelig slægt, og han boede nede
i byen Graz, som var en universitetsby, og havde været det ligesom universitetet i Prag siden middelalderen. Og han satte sig for at udforske divergerende seksualiteter. Og navnlig kastede han sig over sådan noget som sadisme og masochisme. Og det var der nogle sjove størrelser. Hvoraf kommer så de udtryk? Det må lige forklares. Hver gang du finder på en eller anden ny isme, perversitet, eller en ny plante, eller en ny dyreart, så er det vigtigste, det er at putte den i en bås og navngive den. Altså ligesom de små rum på et hotel, hvor du har beskeder til dem, der bor der, så skal du sørge for, at det har den rigtige hylde, så andre også er klar over, at det er det samme udtryk, du bruger. Og da han sad og opdagede, at der var altså nogle mennesker, der for eksempel godt kunne lide at dominere, og nogen, der godt kunne lide at blive domineret i seksuel henseende, så måtte det kaldes noget. Krafft Ebing, han brugte faktisk en samtidig professor, der hed Leopold von Sacher-Masoch. Leopold von Sacher-Masoch, han skrev en bog, en bekendelsesbog, der hed Venus i pels. Og her beskriver han den fornøjelse, glæde, han havde ved at lade sig underkaste en dame, der gav ham smæk, og så videre, og det var han meget lykkelig for. Det skal lige siges, at samtidig var mere forarvet over, ikke at han havde skrevet det, men at den dame, han var forelsket i, faktisk var en gift kone med en anden mand. Det var de mere forarvet over. Hvis du så har en, der er underdanig, eller gerne vil have smæk, og vi taler om i seksuel regi, så må du også lige have den modsatte person. Ham, der kan lide at give smæk. Og der fandt han så også en anden litterær person, nemlig den heurostatiske berømte Marquis de Sade, som havde skrevet nogle romaner i 1700-tallet. Og den handlede simpelthen om, hvordan unge piger i store år blev mishandlet og fik smæk. Selv for datidens parisere var det lige i overkanten, og på det tidspunkt, da den franske revolution er der sidder han i fængsel, og derfor overlevede han. Han kom først ud, lige da Napoleon kom til. Det er ikke noget med sagen at gøre, men derfor overlevede han. Hele hans forfatterskab er stadigvæk på Vatikanets forbudte liste over ting, man ikke må læse, ligesom de 3 musketerer heller ikke må læses ifølge det Vatikanet. Og det den nedgør nemlig kardinalen. Detalje. Så nu har vi de der 2 forskellige modsætninger, sadisten og masochisten. Og så vidt var det altid godt, var det så godt, indtil man senere egentlig opdager, at der er ingen, der er 100% sadister, og der er ingen, der er 100% masochister. Det er glidende, ligesom briller fra Louis Nielsen, det er med glidende overgang. Det er simpelthen en glidende overgang. Og lidt ligesom situationen er. Og ligesom alt andet form for seksuel aktivitet, så den ene aften har man lyst til, jamen nu laver vi en kildetur, og nu kilder jeg dig over det hele, så du skriger og griner og så videre. Og den anden aften, der har man lyst til, nu går det lige på hårdt, og nu hopper vi bare på hinanden. Og sådan varierer det, ikke? Og man har samtidig lyst, du ligesom den ene dag har du lyst til fiskfrikadeller, den anden vil du have en peberbøf. Ikke nogen sammenligning i øvrigt, men det er det nærmeste, jeg kan komme, ikke? Så det er igen individuelt. Altså, den dag i dag har der nogen i diverse foreninger, der sidder og siger, jamen jeg kan kun være sadist, eller jeg kan kun være masochist. Nej, du kan godt være begge dele. Og det går der ikke nogen skår af dig. Altså, jeg selv har oplevet det der med, altså, jeg var sgu nødt til at sige, at jeg er det ene. Og så ligesom måtte jeg udelukke det andet. Ikke? Fordi ellers ville jeg tabe ansigt. Ikke? Ja, det er så lidt sjovt, ikke? Men hvad betyder sadomasochisme? Sadomasochisme. Jamen, sadomasochisme, For dig med dine egne ord. Det betyder simpelthen en sjov variation af erotikken. En erotisk leg. Mange børn kan huske, at man legede far, mor og børn. Og så siger lillepigen til broren, nu går du så ud af døren, går på kontoret og kommer hjem, og så har jeg lavet mad, og så spiser vi. Ja, nikker brormanden så. Og så låner han fars taske, og så går han ud i gangen og går ind igen, og hun står der og skramler med et
paptallerkener eller dukkestel og så videre. Altså først så laver de nærmest et drejebog, og så gennemspiller de rollen. Alle har lavet nogle lege som børn, hvor man faktisk fortæller, nu gør vi det og det, og så gør vi det. Ikke? Til teaterstykke, ikke? Og de gennemlever rollen, og det er altid de roller, som de kan afspejle sig i, nemlig de voksne. Far går på arbejde, mor laver mad, klassiske kønsroller, og så videre, ikke? Eller han går ned og lufter hunden, og så slæber han afsted med en eller anden dødssyg tøjbamse, og kommer hjem igen, ikke? Og det er alt sammen udmærket. Så laver de et nyt scene, og nu gør vi det og det, og nu gør vi det og det. Meget oftest er også selve den erotiske leg. Man kan aftale på forhånd, hvad man gør. Man kan også lade være. Man kan så lodde sig frem gennem forløbet af det erotiske. Det, der er det vigtige, nu foregriber jeg begivenhedernes gang, men det, der er det vigtigste ved enhver form for erotik, og jeg hader at bruge ordet klimaks, men det, der er det vigtigste for de begge parter, det er at komme op, og jeg kan bedre lide den her metafor, det er at komme op på toppen af himmelbjerget, helt op i tårnet, og se ud. Så kan det komme højere. Altså glem lige det om Mont Blanc og så videre. Ikke? Vi snakker, du kan ikke komme højere. Det er lystfuldt. Det er fornøjelsen ved at kravle op i tårnet. Hvordan du kravler op, om du går langsomt, du går 2 trin ad gangen, eller hvad. Det er lige meget. Det er udsigten. Ja. Det er det vigtigste. Det er det, jeg kalder klimaks. Ja. Og det er det, der er det essentielle. Men er det en seksuel praksis, en livsfilosofi, eller noget helt tredje? Det er jo en del af dig selv. Altså, du opdager, du har det i dig også. Og det kan du heller ikke kæmpe imod. Nej. Og det har man også prøvet at finde ud af, hvorfor er folk sådan? Og igen, der er ikke nogen forklaring. Hvis der var en forklaring, så var der også en helbredelseskur mod denne perversion, og så videre. Ikke? Og jeg kan godt lide ordet pervers. Det betyder, at man drejer sig imod, eller man er det modsatte af, hvad der er almindeligt. Du elsker ordet pervers. Hvad? Du kunne godt lide ordet pervers. Jeg kan godt lide ordet pervers, også fordi små børn på 4 år kan sige det. Der er knald i det ord. Det er et godt ord. Ja. Det er ligesom ordet bæ og prut og så videre. Det er gode ord. Børn kan godt lide gode ord med lyd på. Når de begynder at sprog i 4-årsalderen, så er der virkelig nogle ord, de kan lide, fordi der er selve ordet som sådan, det er bygget op af nogle vokaler og konsonanter, og det lyder godt. Og hvis det så ovenikøbet kan få en reaktion fra de voksne, så der bliver lagt mærke til dem, så er det endnu bedre. Det er derfor, nogle børn lærer at bande og svovle af helvede til inden de er 5 år, uden at kunne sige nogle pæne og ordentlige ord. Fordi så bliver der lagt mærke til dem. Men det har så ikke noget med det at gøre. Men selve det, at man opdager, og så plejer jeg at sige, når folk har spurgt mig, jamen det er dog forskrækkeligt, så siger jeg, nå ja, det er ligesom med millionen. Den første million er den sværeste. Altså den første perversion, det er den sværeste. Nummer 2 og 3 og 4, det er sgu nemt nok. Når du i forvejen er lidt pervers, så et par til, ikke? Er du så masochist? Er du sadist? Er du fetishist? Også et underligt ord. Der kommer det på polynesisk ord for husgud, ikke? Hvad er en fetishist? Jamen det er en, der bruger beklædningsgenstande eller andre genstande i forbindelse med seksualitet, fordi det siger dem noget. Og lurer mig den almindelige heteroseksuelle mand, der ikke synes, at en pige i høje eller sko er lækker at se på. Jamen, det er jo aldeles ufornuftigt, det fodtøj. Navnlig i snevejr. Det er jo aldeles ufornuftigt. Men folk kan godt lide det. Det er fordi, det siger noget til nogen. Det tænder et eller andet ind i dig. Hvad misforstår folk allermest om SM? De misforstår det derhen, at det betragter SM som en slags vold og navnlig undertrykkelse. Ja. Og det er blandt andet ordet sadist. Går jeg tilbage, og jeg har slået efter i masser af leksika. For det første kan vi ikke komme længere tilbage end til Krafft Ebings store værk, der hed Psychopathia Sexualis, som udkom i 1886. Længere kan vi ikke gå tilbage, fordi der blev ordet opfundet, eller ordene opfundet specifikt i forbindelse med seksualitet. Men det er sjovt jo, hvis vi tager Allers konversationsleksikon fra 1902, så står der, at det er en seksuel perversion. Tager du, nu har jeg ikke Salmons, men der er andre leksika,
op igennem 20'erne, 30'erne, Berlingskes fra 1928, eller hvornår det kom, der står også, at sadisme er en seksuel perversion. Hvornår skifter det ord betydning? Det gør det faktisk lige omkring 2. verdenskrig, lige efter 2. verdenskrig. Det ældste, jeg har fundet om udtrykket sadisme i betragtning af en voldsmand, altså en, der mod en andens vilje mishandler nogen. Det er i en avis, et brudstykke af en Berlinger fra cirka 14 dage, 15 dage efter befrielsen, og der står så, at sadistiske handlinger, og der er det pludselig gået over og blevet til noget vold. Ja. Frem for, at det er en seksuel variant, seksuel sygdom, seksuel perversitet, whatever, osv. Hvorimod masochisme, der er ikke rigtig knald over det ord. Det er for svært at udtale. Det er ikke nemt. Folk kan ikke stave til det. Og det er uinteressant. Og i øvrigt så har man det, der kan hedde en tøffelhelt, og det er en masochist. Og de er ynkelige eller latterlige. Og man har måske ovenkøbet ondt af dem. Og der er lavet tonsvis af vittigheder med tøffelhelte og manden, der står der og skal skrælle kartofler, mens konen sidder og læser avis. Det er der tonsvis af vittigheder om. Og dem griner vi pligtskyldige af, ikke fordi de er særlig sjove, men sådan er det nu engang. Og det kan vi heller ikke lave om på. Hvad er forskellen på smerte og nydelse for dig? Og nu kommer vi til noget, der er meget vanskeligt. Jeg vil lige hoppe hen til en gang. Min mor var hjemme hos os med min mand nummer 2, som jeg vil omtale på et andet tidspunkt. Og så sagde hun, jamen lille Bo, det må da gøre frygtelig ondt bagi. Og så sagde jeg til hende, lille mor, det kommer an på, hvilken ende af pisk man befinder sig. Og min bedre halvdel kiggede op i loftet og lå, som om han ikke var der. Og det nu er jeg jo ligesom at fortælle min mor, at det var mig, der gav smæk, og det var ham, der fik smæk. Men igen, for mig er det himmelbjerget og tårnet. Du skal sublimere begges seksualitet. Og kort har jeg fortalt, senest nede i min lokale kirke ved menigheden for et par år siden, hvor jeg holdt foredrag. Jeg har ovenikøbet, ja. Det gælder om, det gælder om at have den størst mulige nydelse. Det gælder om at få den anden, vejlede den anden op i himmelbjerget, op og nyde udsigten. Det gælder om at påtage sig et ansvar for den andens seksualitet. Jeg har set utallige eksempler med, den ene står bare bundet op med et par snore op ad en væg eller et kryds, og skal have nogle smækker. Nej, det drejer sig om. Det drejer sig simpelthen om, at den, der så er den dominerende i denne situation, i denne rolle, hun har en pligt til at forvalte begges seksualitet. Masochisten overantvorter sin seksualitet, afgiver noget af sig selv, nemlig noget af det dybeste, der ligger i mennesket, næst efter sult og tørst og søvnbehov, seksualiteten. Den afleverer han på et sølvfad til sadisten. Denne har så det totale ansvar for, at masochist får en oplevelse. Via at masochisten får en oplevelse, bliver så sadisten tilfredsstillet, fordi man kan se, at man kan gøre et andet menneske glad. Jamen gør det ikke ondt? Jo, det gør. Er der ikke smerte? Jo, der er. Men alle kender situationen med servitrisen, der går med 6 krus fadøl, og så klasker en af gæsterne hende i numsen. He. Jeg betragter simpelthen selve det at påføre en anden smerte, betragter jeg som et form for udvidet kærtegn. Vi ved alle sammen, at der forskellige steder på kroppen er noget, der hedder erogene zoner. Selv masser af heteroseksuelle mænd ved ikke, at hvis du niver dem i brystvorten, så kan de godt få nogle lystfølelser. Det er faktisk en lille smerte, du påfører. Og man ved faktisk, at hvis du smækker på numsen, som er ret ufarligt, og kun numsen, så påfører du en eller anden smerte. Og den smerte forplanter sig, og jeg kan ikke forklare det, inde i kroppen og går op,
og nogen siger, at det udløser endorfiner, og jeg ved ikke, hvad det hedder altså. Men det går op og skaber en eller anden form for lystfølelse og velvære. Som den er umulig at forklare, sådan set man skal opleve det. Nogle har det selvfølgelig ikke, det er klart. Men der er nogen, der har det. Hvordan ser et romantisk øjeblik ud i en sadomasochistisk kontekst? Altså, hvis jeg skal se så personligt på det, som den, der har været styrende i 9 ud af 10 seancer som sadist, så er det at se den anden glad eller nærmest lykkelig. Se den andens eufori. Se den anden og vide, at han, nu siger jeg han, er oppe i tårnet på himmelbjerget. Vide, at han er i gang med udsigten. Vide, at han har, jeg vil ikke bruge et lykkefølelse, men hvad skal jeg sige? Ordet orgasme er nok det tætteste, jeg kan. Det er virkelig en orgasme, ikke? Altså, jeg har faktisk stået og givet en fyr smæk, og den er simpelthen gået på ham. Jeg har ikke engang rørt ham. Selvfølgelig skal man så, når man så er bevidst om, hvor man skal kende lidt om kroppens funktioner. Det kan ikke noget, når du tager og snører hænderne ind, så knoerne og fingrene bliver hvide. Du skal vide, hvad du gør. Og du skal være fastspændt, for eksempel, eller ikke fastspændt. Men det skal være sådan, at du stadigvæk har dine lemmers, altså fuld førlighed og så videre. Du skal ikke sidde en halv time bagefter, nej, det var dog forfærdeligt og så videre, ikke? Og mine fingre virker ikke. Det er det, jeg kalder det dårlige SM. Førhen, der sagde jeg også, giv mig ret, intet er så dejligt, som at tage cyklen, køre en tur op ad Strandvejen, en solskins sommerdag. Har jeg ret? Ja. Ja, hvis du kan køre på cykel. Det vil sige, først skal du lære at køre på cykel, før du kan nyde cykelturen. Og det er simpelthen det, fordi seksualitet, eller udførelsen af seksualitet, er faktisk noget, man bør lære at sætte sig ind i. Fordi vi kan alle sammen bare gøre sådan, bum, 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 hej, vilde dyr. Men det bliver der jo ikke nogen lykkeligt. Det er derfor, at masser af kvinder er nødt til at, noget af det fake orgasme, de bliver nødt til at lade som om, at de har orgasme, men de har det ikke. Fordi manden finder ikke og gider ikke at prøve at finde de zoner på kroppen, hvor det er rart at blive følt på. Altså, hundredvis af mænd aner sgu ikke engang, at kvindens største lyststed, det er selve klitoris. Også det. De aner det ikke. Til gengæld så ved de heller ikke engang, at hvis de endelig begynder at pille ved klitoris, så skal den i hvert fald ikke pille, så den bliver tør som sandpapir. Så er det direkte ubehageligt. Det bliver man sgu nødt til at sætte sig ind i. Ellers så punkterer cyklen. Det gør han. Hvad er det vigtigste i et SM-forhold? Tillid, teknik eller kemi? Det vigtigste, hvis du er en nybegynder, så er det vigtigste, det er tillid. Tillid/tryghed. Det er det vigtigste. Nummer 2 er så, det er så kemien, altså, men den foregår mere inde i hovedet. Men hvis du bare har en sjov spanking-chance, og jeg har dyrket SM-sex med folk, som jeg ikke var forelsket i, og som jeg bare synes det var sjovt at smække, fordi det var sjovt. Altså, jeg synes bare, det var sjovt, og vedkommende synes også, det var sjovt. Og nu galt det om, ligesom når vi tager sådan en spiller ud på lokum, fordi nu skal du lige have lettet trykket. Og der er ikke mere i det, end du skal have lettet trykket. Punktum, færdig, finalen. Og der er det så vigtigt, det der med tilliden. Ja. Fordi man går i byen, det er fuldstændig ligesom, man finder en dame eller en herre, og går i byen og finder og får noget med sig hjem. Altså, man skal lige føle hinanden anelse an på tænder, men man skal være tryg i samværet. Fordi hvis man har en eller anden lille, der stikker ind i hjertet, og sådan lidt, nej, hvad sker der nu? Men hvis det så er aftalt af, nej, hvad der sker der nu, så er det noget andet. Så er det igen det der med, nu går du ud på arbejde og kommer hjem, og så har jeg lavet mad her, dukketallerkenerne, og så videre, ikke? Så ved vi, hvad der sker. Ikke? Jeg havde en... Jeg vil lige høre om noget andet først. Hvilket redskab i et... Du kan bruge næsten hvad som helst. Men du har taget noget med der, har du ikke det? Men man kan jo for eksempel... Altså, jeg siger, når det skal være morsomt, prøv at se en numse. Den er rund.
prøv at se en hånd. Den passer jo fint til. Altså, hvis nu hånden gik den anden vej, så var det meget svært at smække. Det er så meget banalt sagt, men det er ligesom, jeg synes, det er ligesom skabt for hinanden. Altså, det er jo naturens viselige indretning. Men man kan selvfølgelig også, for man får ondt i hånden. Det er ubehageligt. Så kan man jo bruge nogle ting og sager, ikke? Jo. Og så er der altså, fordi det har man så brugt tidligere, blandt andet som regulært strafferedskab, primært i flåden, så er der jo den berømte nihalede kat. Og den er så oftest mangehalet og så videre, ikke? Og den kan så være fremstillet i alt muligt andet. Og hvis folk gerne vil vide, hvordan sådan en ser ud, den her, det er så et enkelt eksemplar, jeg har. Den er med dekoration på og så videre. Den er håndlavet af en af mine nu desværre afdøde venner, ikke? Og den kan man, og nu passer vi lige på kameraet, den kan man jo så slå med. Og der skal man så øve sig, fordi hvis ikke man har det, jeg kalder slagteknikken, hvis ikke man har slagteknikken, og igen det der med, det er lære at køre på cykel, hvis ikke man har slagteknikken, så går det galt. Men man skal simpelthen øve sig, og nu slår jeg lige ned i gulvet en gang, og læg mærke til, at kun én snert rammer ved siden af. Det vil sige, at den snert vil formodentlig ramme et eller andet sted op på låret, hvilket er ubehageligt. Resten rammer lige nøjagtigt på selve numsen. Og når jeg siger numsen, så er det fordi, den kan tåle det, og den kan tåle temmelig meget. Værsgo og leg med den. Jamen, jeg tænker... Ja, er det godt? Nej, det kan du se, hvordan snerteren læser. Ej, den... Ja, så det var lidt bedre. Okay. Det gælder om, og så er der selvfølgelig spanskrør, som man brugte i skolerne. Man har udtrykket rotting. Hvorfor det? Fordi et spanskrør på latin hedder calamus rotang. Simpelt nok. Og så er der alle mulige former for fikseringer. Fordi hver gang, når du står som et almindeligt frit menneske, hver gang du afgiver en del af dig selv, der afgiver du så en del af både dig selv som person, som væsen og din seksualitet. Hvis jeg tager og sætter en maske på, eller et stykke stof hen over øjnene, så afgiver du til den anden, jeg håber, at den anden forvalter det godt, så afgiver du dit syn, for at den anden skal se for jer begge to. Så kan du også bedre, når du gør man også med lukkede øjne, koncentrere dig om dine egne fantasier. Det forstærker så det erotiske incitament, hedder det. Du kan også fiksere hænderne og fødderne. Du kan binde folk, du kan lænke dem. Du vil ikke have, at jeg skulle prøve den her af, Nej. sagde du før. Du kan for eksempel bruge, det her det er et par meget gamle engelske politihåndjern. Og det er jo et meget kraftigt magtsymbol, fordi enhver ved, hvad man bruger håndjern til. Den bruger man til forbrydere og pacificere, og den bruges primært på forbrydere, eller kriminelle. Hvis man skal have et par håndjern på, så skal man være meget, meget sikker, fordi de her, de repræsenterer en magt, som også er nutidig. Derfor skal man være meget sikker på, at den, der får håndjern på, har forståelse for, at her er vi altså i gang med noget legetøj, ikke noget som helst andet. Et par lædermanchetter er ligesom lidt mildere, fordi der har alle associeret sig til, at sådan nogle manchetter med en lille ring i, man kan hive fat i med en kæde, det er nok noget sexlegetøj. Men håndjern er per definition vitterligt et redskab, som bruges for eksempel til lov og orden og så videre af politiet. Og derfor er det et meget, meget stærkt middel eller et meget stærkt stykke legetøj at bruge. Og det skal man gøre med meget, meget stor skønsomhed. Hvor var det fra? Hvilket land blev det købt fra? Jeg tror, det er engelsk. Og det var originale viktorianske korsetter. Som sagt, han var 5. generation, ham der havde det. Ja. Altså, bortset fra de der valgbarn, der blev skiftet ud med plastikstiver, så var det stadigvæk de gamle snit. Og det var jo noget, folk gik op i, hvis du sådan er lidt, vil jeg sige, fetishorienteret, og det skal være så ægte som muligt. Så var det det. Klart. Ja. Og det er sjovt at se, hva'? Og det er jo selvfølgelig også
Altså, det er jo en Rolls-Royce, de har, ikke? Det er jo ikke en folkevogn, vel? Det er en Rolls-Royce. Selvfølgelig. Rolls-Royce. Ja, Selvfølgelig. Hold det nationalt, ikke? ja, altså forskellen på dem der og så mig, ikke? Altså, de har en Rolls-Royce, og jeg må nøjes med nogle almindelige røjser, ikke? Ja. Og du kunne også få til herre, der kunne man også få et enkelt korset. Det så lidt kedeligt ud. Dem solgte jeg faktisk ikke nogen af. Jeg har sådan 8 enten eller spørgsmål. Ja. Er du klar? Ja, jeg tager lige en mundfuld vand, Det gør vi. mens du... Og husk, det er enten eller. Ja, det bliver vanskeligt, Det håber jeg. for det er mange af mine ting er nemlig aldrig enten eller. Nej. Ja, kan du prøve at forklare det måske, når vi når så langt. Læder eller latex? Nu er vi over i en afdeling, som kaldes fetishisme. Og det kommer simpelthen an på, hvad folk tænder på. Altså latex er jo det fine latinske ord for gummi. Og begge dele er naturprodukter. Jeg tænker i forhold til dig. Altså, jeg er faktisk til begge dele. Du er til begge dele. Det kommer lidt an på, hvordan situationen er. Ja. Men primært har jeg været til at gå i lædertøj. Yes. Altså i årevis, der rendte jeg rundt i en stor motorcykel-læderjakke. Sort selvfølgelig. Ja. Fordi den udtrykte en del af mig selv som person, men også udtrykte en del af min seksualitet. Det vil sige, jeg kunne lige så godt have et skilt her, der står, jeg er sadist, men den udtrykte en del af min seksualitet, i hvert fald over for de fleste mennesker, jeg mødte. Dominans eller sårbarhed? Den dominerende kan godt være sårbar indvendigt, hvis han er usikker på, hvad han laver. Men generelt skal den dominerende, eller dominansen som sådan, være sig bevidst om, hvad det er, han foretager sig. Jeg kan ikke rigtig uddybe det nærmere. Men Og sårbarhed, du skal vælge ligesom det, en af dem. det kan så være både den dominerende, men også den, der bliver domineret, hvis vedkommende føler, at nu bliver ens egne meget samtidig minimalt små grænser overtrådt. Altså mange af de der seancer, ligesom alt muligt andet, ganske almindelig vaniljesex, som det hedder, det kan gå galt. Fordi man lige nøjagtigt ikke har koordineret det, måske med inden, eller hvad vi er, eller i løbet af aftenen. Privat rum eller offentlig optræden? I forbindelse med sex. Ja. Jeg mener, Enten eller. jeg mener i det hele taget, at seksuallivet er en meget privat ting. Ja. Tavshed eller safe word? Den er jeg ikke med på. Tavshed eller safe word. Ja. Og der er nogen, der, hvis inden de går i gang, muligvis fordi de ikke kender hinanden så godt, så har de sådan et stopord, som de kalder. Og jeg havde en veninde, hun brugte ordet marmelade i mange år. Og hver gang vi kom til stopordet marmelade, hendes kæreste brugte, det var hende, der slog ham. Hver gang han kom til at sige marmelade, så kom vi altså alle sammen til at grine. Nu var hun så god en veninde af mig, så vi var en lille gruppe på 6-7 mennesker, og vi var os selv, og vi var private. Jeg vil ikke sige, at det var et orgie, men det var en mindre sammenkomst, vi havde i foreningens Smils lokaler. Den kan jeg omtale på et andet tidspunkt. Det skal vi også. Ræb eller pisk? Det ene udelukker ikke det andet. Personligt er jeg ikke meget for at binde folk, fordi jeg synes, det tager for lang tid. Og jeg er ikke god til knuder. Og så kommer der også an på, hvad for en pisk man bruger, fordi pisk er mange forskellige ting. Er det en lille longerpisk, er det en nihælet kat, eller er det måske noget, der ligner sådan en bordtennisbat, som vi oftest kaldte en bæverhale. Skam eller skyld? Hvad er farligst? Det farligste er nok skam. Det er, at når man skammer sig, så nedvurderer man sig selv. Og føler, at man er et dårligt menneske. Og det er faktisk ikke særlig godt. 50 Shades eller Real Life? Den må jeg lige have forklaret. 50 Shades? Shade. Eller Shades. Shades. S-H-A-D-E-S. Eller Real Life? Jeg ved ikke, hvad du mener med shade. Det ene er en bog,
tror jeg, og en filmatisering. 50 Shades, jeg ved ikke, om du har set den. Grey. Der er mange kvinder, de elsker at læse 50 Shades. Den Nå, hvis bog- vi... sådan. Altså, hvis du siger fiktion eller real life, så siger jeg virkeligheden. Ja, sådan skal det være. Jeg siger virkeligheden. Altså, det var det prædikede jeg jo nede i min forretning i årevis. Den kan jeg også vende tilbage til. Det skal vi prædikede jeg. også, faktisk. Altså, hvorfor sætte sig ned og læse om det? Det er meget sjovere at gøre det selv. Det er meget Enig. sjovere, ikke? Frigørelse eller kontrol? Hvis SM dyrkes rigtigt, forstå på den måde, begge parter kommer op på toppen af bjerget, så er det frigørelse. Så er det frigørelse. Så er det en euforisk frihed, en fantastisk, altså virkelig en fantastisk følelse. Øjenkontakt eller bind for øjnene? Begge dele er vigtigt. Altså hvis vi kommer til punktet, at den ene vil afgive, som jeg var inde på før, afgive den del af sin seksualitet, så skal sadisten være opmærksom på andre dele af kroppen, der sender signaler. Øjnene kan altid sende signaler. Vi kender udtrykket himmelvendte øjne og så videre, ikke? Gud fri og frelser, ikke? Men så er der andre dele, man skal være opmærksom på. Små ryg, fødderne, der står uroligt og så videre, så står vedkommende ikke bekvemt, eller vedkommende er nervøs. Det skal man være mere end opmærksom på. Man skal virkelig næsten bruge rigtig meget tid på det. Og i øvrigt, i den forbindelse, hvis man har bundet nogen op på en væg, eller et kryds, som nogen vil kalde et kors, det kan jeg ikke lide det udtryk, så skal man også bruge meget tid på, efter for eksempel måske 5 smæk i numsen. Og de behøver hverken at være hårde, de behøver heller ikke at være bløde, men så skal man også bruge meget tid på at nusse kæle og bruge fingrene. Fordi kropsberøringen, når du har lukket øjne eller bind for øjnene, den virker anderledes intens, når du bruger fingrene og hænderne. Der kan man godt for eksempel bruge noget massageolie indimellem. Det er slet ikke så tosset igen. Og så det der vekselvirkning mellem blidt og hårdt. Ikke? Men hvor meget en smæk kan folk så tåle, siger jeg så, spørger man så. Jamen, den ene dag, der er 3 rap i røven, det er nok til, du er oppe, så har du taget elevatoren op i Himmelbjergets tårn. Og andre gange der kan du altså stå der med en pisk og sige, nu får du altså 20 rap i numsen, ikke? Inden du kommer helt op på toppen og får udsigten. Og det varierer også. Altså, ligesom alle mulige andre oplevelser, det varierer. Altså den ene dag, der er du in the mood of det, og den anden dag, der har du lyst til det. Det varierer hele tiden. Så der er ikke noget færdigt skema, der er ikke nogen bestemt drejebog osv. Ikke? Så har du et almindeligt teaterstykke. Og lad os bare tage et uskyldigt et, som Skærmysler med de 2 tanter, der sidder der. Jeg har set gamle udgaver, og jeg har set nye. Og enhver skuespiller fortolker det på en lille anden måde. Og enhver regissør stiller møblerne og lampen op på en anden måde. Stykket er det samme, replikkerne er det samme, men virkningerne er altid en lille smule anderledes. Jeg har nogle dilemmaer til dig. Ja. What if? Det er bare til at åbne for refleksion. Eller humor. Hvis du kun måtte beholde en sans, den har vi så taget før, det har vi snakket om, så synes jeg, vi skal tage en anden. Jeg tager lige en anden. Hvis du fik muligheden for at undervise en statsminister i SM, vil du så sige ja? Undervise en statsminister? Ja. Eller fortælle om det? Man kan ikke være. undervise i en seksualitet. Man kan fortælle om den. Du kan fortælle om den, du kan måske undervise, hvordan man kan gøre det også. Nå, ja, eller hvordan det ser ud, du ved. Ja, det er jo også at fortælle. Det er tegn og forklare, som det der. En statsminister. Vil du sige ja til det? Ja. Ja. Hvis det kan få vedkommende til at få et indblik i den verden også, så hvorfor ikke? Ja. Vil du hellere være misforstået for evigt, eller censureret, men respekteret? Jeg vil sgu ikke censureres. Ikke? Altså, og jeg har ikke brug for respekt. Altså respekt, det er noget med, at man ærer og agter mig. Det jeg har brug for, det er, at vi er. Det jeg har brug for, det er, at vi alle sammen. Vi er mennesker på godt og ondt, og vi er, uanset om vi er grever eller baroner, eller endnu svenskere, så undskyld. Det er ikke noget med sagen at gøre. Nej, det var bare en af mine små dårlige. Så er vi alle sammen mennesker. Ikke? Og det bringer mig hen til næsten slutningen på noget af det der. Vi er alle sammen mennesker,
Og vi er alle sammen skabt i Guds billede. Og nu vil det komme lidt det her indspark. Da jeg gik fra Gud, fordi jeg ikke havde brug for ham, fordi jeg mente simpelthen, at han havde lavet noget lort for mig, så er jeg altså i dag, der har jeg vendt tilbage til ham. Ikke fordi jeg blev en gammel og snart er på gravens rand, men fordi der var nogen, der sagde til mig, du er skabt i Guds billede. Hvis jeg er skabt i Guds billede, det vil sige, der er altså en mening et eller andet sted hen med mit liv. En eller anden mening. Jeg ved den ikke. Det er der ingen, der kender. Men der må være en mening med mit liv. Og hvis det er min mening, at jeg skal gå og fortælle om et anderledes seksuelt liv, så alle andre måske ikke synes, det er så farligt, så er det det. Enig. Hvis du kan gøre en oplevelse mainstream, uden at den mister dens magi, hvad skulle det så være? En oplevelse mainstream, Ja, en kan man. SM-oplevelse. det kan man ikke. Det kan man ikke. Det kan du ikke, fordi mainstream, det vil kræve, at samtlige i Danmark, hele verdens befolkning er til SM. Og det kan du ikke, for det er de ikke. Det kunne jo være, at der var en akt Men der er selvfølgelig altid nogen, SM, der går... gør, at du kan gøre den mainstream. Det Jeg kan afdramatisere det. Ja. Det er noget helt, jeg kan afdramatisere det. Forstået på den måde, at det er altså ikke så farligt igen, hvis man er ansvarlig over for, hvad man gør. Det gælder alle livsforhold. Hvis man er ansvarlig over for det, man gør, så kan man afdramatisere det. Ikke? Hvis der fandtes et SM-tempel, hvilken rolle vil du have der? Et SM-tempel. Ja. Når du har haft din egen SM-butik, men nu skal du være et tempel, ikke? Det tror jeg ikke. Jeg vil have nogen rolle. Jeg vil være ligesom alle de andre, hvis vi kommer der. Og hvis det så er en eller anden, der stiller sig op og leger ypperste præst, så for min skyld ingen alarm. Jeg vil sgu ikke være præst. Det ved jeg sgu ikke. Altså, nu er det jo bare det, at et tempel, det forudsætter, det er, at man dyrker en form for en gudstyrkelse eller sådan en, ikke? Og nej, jeg tror sgu ikke... Så lige inden for det sidste dilemma. Den kan være lidt tricky, den her. Det er den sikkert. Hvis du skulle forklare nydelsen ved smerte til et rum fuld af børn, uden at traumatisere dem, hvordan vil du gøre det? Det tror jeg slet ikke, jeg vil gøre. Nej. For jeg tror ganske enkelt ikke, at man skal begynde at forklare børn, der ikke er seksuelt bevidst. Man skal ikke forklare børn noget om seksuallivet. Helt banalt, altså alle børn, det har man jo fundet ud af, alle børn har et kønsliv, men deres kønsliv er et nysgerrigt liv på, hvorfor er søster anderledes end jeg, og det er, hvad de er, og det er det eneste, de spørger om. De er ikke interesseret i mere eller mindre større eller mindre detaljer om seksuallivet, som voksne har. Det kommer først omkring puberteten og før da, eller lidt før. Men så er det også på tide at fortælle dem det. Men det skal man gøre udramatisk og stille og roligt. Ja. Ikke? Og hvis man... Ja, men jeg vil aldrig stille mig op, for eksempel, over for en, skal vi sige, børnehaveklasse, eller en første eller anden klasse, og forklare noget om SM. Det vil jeg ikke. Fordi alene den årsag, at de har ikke brug for den viden. Nej. Jeg har også brugt, når jeg har holdt foredrag, har jeg brugt, og det er så faktisk det, vi er inde på, der har jeg brugt brudstykker og højsangen, og det har egentlig været meget sjovt. Her kommer jeg med læderbukser og læderjakke, stiller dem op på katedret eller i en aula. Jeg husker stadigvæk Brønshøj skole. Med 1.500 elever. Det var ikke særlig sjovt. Så starter jeg med at sige, og nu er det efter hukommelsen, fra højsangen. Jeg besværger jer, Jerusalems døtre. Væk ikke kærligheden, før den selv ønsker det. Hvad mener jeg så med det? Jeg mener helt banalt, det er den korte udgave. Pres ikke noget ned over hovedet på nogen, som ikke har brug for og eller kan håndtere den viden, de får. Det stiller kun flere spørgsmål, og dermed ikke alene undren, men fremmedgjorthed. Og fremmedgjorthed kan hurtigt udarte sig til mistro, og det kan udarte sig til had. Så lad være at stille dig op og sige, nu skal I høre her.
Fordi folk har ikke brug for det. Altså, jeg står heller ikke i min familie og siger, nu skal I høre her, hvordan man smækker i numsen. Nu ved de jo godt, at jeg har haft en forretning, og de ved godt, at jeg har været medlem af den sadomasochistiske forening Smil. Jeg har endda været formand på et tidspunkt, ikke? Det ved de godt. Men igen, ligesom der på mit arbejde i sin tid, da de fandt ud af på Georg Jensen, at jeg var bøsse, de har ikke brug for detaljerne. De har ikke brug for at vide det, og de ved, hvis de endelig får det at vide, så vil de ikke vide, hvad de skal stille op med den viden. Altså er det unødig viden, som kun kan virke forvirrende, og enhver form for forvirring, den er ikke positiv. Jeg har nogle spørgsmål til dig, Ja. i forhold til tabu, norm og samfund lige her også. I forhold til tabu. Hvorfor tror du, at folk bliver så provokeret af det, du taler om? Synes jeg egentlig ikke nogen fornemmelse af. Folk bliver ikke provokeret af at tale om. Men folk har nogle, altså hvis du har en eller anden idé eller fordom, men bare en idé om, at sådan og sådan ser det ud, og så kommer der nogen og piller ved den viden eller idé, du har, opfattelse af tingene, ikke? Hvis du i dag snakker om kinesere, altså tag et børnekarneval, eller et karneval. Kinesere, de har nakkepisk, har skæve øjne og går med en eller anden cylinder, eller en eller anden kejleformet hat. Og det gør kinesere altså ikke. Det gjorde de på H.C. Andersens tid. Men det er sådan, du fremstiller en kineser. Det vil sige, du har med det samme, du danner dig et billede, og sådan ser en kineser ud med lang pisk, hårpisk, undskyld udtrykket, men hårpisk, ikke? Hvis du tager alt muligt andet, altså, ikke, så danner du dig indtryk af, at sådan ser de ud. Og hvis du så rokker med den forestilling, så rokker du ved selve deres begrebsverden. Ja. Og så må man ligesom prøve at se, så skal man så rokke ved den der begrebsverden, eller skal man lade være? Og hvis ikke det tjener noget formål, og de eventuelt bliver klogere, eller tingene bliver afdramatiseret, så lad for guds skyld være at rokke ved det. For de har ikke brug for at vide det. At Danmark bliver mere frisindet, eller bare bedre til at pakke ting ind? Jeg tror ikke, vi er mere frisindede. Jeg tror faktisk, at den ungdom, der er altså 30 år og under, i dag er mere fremmedgjorte. Ikke alene over for hinanden, men de er også blevet mere bornerte. Og dermed så pakker de tingene mere ind, og så vælger de at se bort fra nogle af de mere mærkelige ting. Det er også derfor, der er nogle grupper, der ligesom prøver næsten at møve sig ind, for at fortælle, vi er her. Ja, det er muligt. Ja, men altså ikke på bekostning af os. Altså et af de der eksempler er, alt det der, og nu bliver jeg uvenner med nogen, meget af alt det der pride-halløjsa. Det er fint, du laver en markering en gang om året, og har masser af flag og paljetter, og hvad ved jeg, og man skulle tro, at 2/3 eller 4/5 af bøsseverdenen render rundt i højhælede sko og flitterstas. Det gør de så altså ikke, skulle jeg hilse at sige. De fleste af mine bøssevenner, de render rundt i almindelige cowboybukser og ser bøvet ud. Og de er ikke engang kønne, de er bare ganske almindelige røvordinære. Men det er altså ikke det. Men hvis du bruger en hel måned på at sige Pride-måned her, Pride-måned der, så bliver det for meget. Så er det pludselig et mindretal, der prøver at møve sig ind på flertallet, og så bliver flertallet sure, fordi de får presset igen et eller andet ned over hovedet, de ikke har brug for. Jeg forstår. Hvordan har din aktivisme påvirket dine relationer, måske til dine venner og familie? Og... Ikke en dyt. Ikke en dyt? Nej, egentlig ikke. Altså, jeg er den samme, som jeg altid har været. Altså, i familiens øje, der er jeg ham den skøre onkel, med de skøre udtalelser og så videre, ikke? Og længere er den faktisk ikke, må jeg lige vil sige. Jeg havde jo altså en fantastisk støtte i min mor, og det er jeg utrolig glad for. I det hele taget er det ret vigtigt, at der er nogen, der bakker op om, skal vi sige, nogle af dine galskaber og projekter, eller bare den, du er. Jeg hader det der udtryk, den du er, for det er nogen, der bruger hele tiden, jeg er den, jeg er. Ja, det er du mere eller mindre. Men samtidig så er du alligevel ikke den, du er. Altså, det er jo svært at sige. Men altså, det, man skal vide, det er, at uanset hvordan og hvorledes du så gebærder dig, så bliver du ikke et ringere menneske. Det kan godt være i nogens øjne, at du synes, at du er et dumt svin eller et ringere menneske. Men du bliver det ikke.
Og hvis du... Det værste, det er jo det der med, jeg kalder Palle alene i verden. Hvis du føler, at du står helt alene i verden med et problem, nej, jeg vil have smæk i numsen, eller jeg er blevet lesbisk, jeg er blevet homoseksuel. Jeg elsker ordet homoseksuel. Det er et dejligt ord. Mine venner griner af det. Jeg er blevet homoseksuel. Så prøv at søge nogen ligesindede. Altså, Palle alene i verden-syndromet er noget af det værste, der findes. Og nu er det over 70 år siden, den bog er skrevet, og den er stadigvæk god latin. Det er ikke sjovt at være alene i verden. Fordi så føler du mere, du udstødt skammen. Og så tænker jeg igen tilbage til, da jeg lå nede foran den hellige Francis grav og skreg til Gud. Altså, jeg er meget glad for i dag, at der var en, der simpelthen sagde til dig, jamen du er vi alle sammen skabt i Guds billede. Og så har du fået de evner og de muligheder. Dem har du så at forvalte bedst muligt. Det er så din forpligtelse, det er at forvalte dine evner bedst muligt. Hvis du er god til sprog, jamen så tal sproget. Hvis du er god til at cykle, jamen så kør sammen med Vingegaard og cykle med ham. Ikke? Hvis du er god til fodbold, osv. osv. Hvis du er god til et eller andet. Du skal ikke prøve at blive den bedste, men du skal bare vide, at du er god til det. Jeg har nogle afsluttende spørgsmål. Hvis du så er god til SM, så er du god til det. Jamen, jeg vil indimellem sige, at det er måske lidt knudet, det er måske lidt ondskabsfuldt sagt, men jeg har lidt ondt af alle de mennesker, der går glip af og krydrer deres seksuelle tilværelse med forskellige ting og sager. Altså, man kan også gå man kan gå i svingerklub, man kan mange ting. Det vigtigste er igen, at man gør det fornuftigt, og man skal gøre det med respekt og tillid til enhver, man møder. Jeg har nogle afsluttende spørgsmål. Det var faktisk lidt i forhold til det, du lige har sagt her det sidste. Hvad vil du gerne have lytterne eller seerne føler, når de har hørt din historie? 1, at de ikke er alene. 2, at seksuallivet ikke er unormalt, lige meget hvordan der ledes man vender og drejer det. Selvfølgelig er vi nødt til at have en lovgivning, der forbyder overgreb mod børn, men det er så overgreb. Og det vil sige, at det er ikke 2 parter, der er på samme niveau, som bliver enige om noget. Altså, det er alle former for overgreb. Det kan være psykiske overgreb, hustruvold, og i gamle dage hed det børnelokker osv. Det må samfundet tage sig af og beskytte dem, der er i fare og i risiko for at blive udsat for overfald. Men det har intet med seksuelt at gøre. Det har noget at gøre med en eller anden, der har en afmagt i sig, som prøver at vende sin egen afmagt til en magt over et andet menneske. Og det har intet med, skal vi sige, det jeg kalder den rene, uforfalskede seksualitet at gøre, som virkelig viser sig på mange aspekter. Hvad er det mest menneskelige i hele den perverse verden, du bevæger dig i? Det mest menneskelige? Ja. Det vil jeg sørge mig det ikke. Jamen det er vel egentlig det der med, at det mest menneskelige, det er vel det der egentlig, at man kan være glad. Folk kan være glade. De kan få løst, de kan få oplyst nogen, de kan få nogle indre spænding, nogle fantasier osv. Det er jo nok det. Få det ud af verden, så du ikke sidder og brænder inde med det. Jeg kan ikke helt pejle mig ind på det. Sidste spørgsmål. Hvad er dit livsråd, som vi ligesom også kan tage med os? Lyt efter din egen indre stemme. Og din egen indre stemme tager meget sjældent fejl. Lyt ikke efter, hvad andre påstår, at du er eller skal være. Og det kan du ikke bruge til noget. Lyt efter din egen indre stemme. Altså hvis du føler, det var det, jeg lærte det der med, jamen, du har fået de muligheder. Altså jeg talte med, for mange år siden, talte jeg med en biseksuel, og sagde, jamen du er da skide heldig. Jamen det synes jeg da ikke, jeg har da problemer. Så siger jeg, jamen du kan både få en hankøn og en hunkøn. Vi andre må nøjes med en slags. Du er da skide heldig. Du kan både få en dame, og du kan få en fyr. Du vil sige, du har hele spektret, hele paletten. Jeg har kun halvdelen af paletten, nemlig mænd. Og det grinte vi så lidt af. Men der var der lidt om det, ikke? Altså,
Du har de der muligheder, du har det i dig og så videre, ikke? Og det værste, du kan gøre, det aller værste, du kan gøre, det er at fornægte dig selv, fordi du føler, at andre skal presse dig. Du skal ikke fornægte dig selv. Fordi så får du det dårligt. Og så begynder du at æde hovedpinepiller. Hvad vil jeg sige? Du skal ikke fornægte dig selv. For hvis du gemmer det. Altså, jeg gjorde det, jeg tænkte, du vil være normal. Gud hjælp mig, jeg vil være normal. Og jeg fik ikke noget svar. Før mange år senere, og vi snakker om det er måske 15, 16 år, 17 år tilbage i tiden, hvor det vil sige, i en periode på over 40 år, har jeg ikke haft Gud inde i mit liv. Og nu er det ikke, fordi jeg er super religiøs. Jeg er nu ikke katolik mere, jeg er meldt mig ind i folkekirken. Og så er der det ved det, hvis du endelig er et eller andet, så prøv at finde ud af, hvad det er, der er baggrunden. Ikke, altså, da jeg opdagede, at jeg var til SM, og det kom overnight, sådan her, og jeg kan ikke forklare det, så satte jeg mig ned, og så sagde jeg, det må du så undersøge, hvad er det for noget? Og jeg skal da ærligt indrømme, og det er første gang, jeg afslører det, at min aller første oplevelse med SM, jeg var nysgerrig, det var, at jeg gik ned på et bordel, der lå ovenover Hawaii Bio, der lå på hjørnet af Vesterbrogade og Øenslærgade. Det var en pornoforretning. Og der var så en dame, der havde spankingstudie. Jeg ved ikke, hvor meget studie det er. Det var mere et skummelt rum med en krog i loftet. Og jeg kan ikke huske, hvad det kostede. Det var ikke helt billigt, det er sjældent. Og jeg blev bundet op med noget snor i loftet, og så tog hun sådan en nihalet satan og begyndte at daske løs på min numse. Jeg kan huske, hun spurgte, må der komme mærker? Ja, nu kommer lidt morsomt til. Jeg tænkte på i gamle dage, da jeg var barn, der havde man sådan nogle rabatbøger i Irma, hvor man klistrede 3 øres mærker i, og når så bogen var fyldt, så kunne man få 12 kroner. Og jeg tænkte, mærker? Får man mærker her? Er det Irma? Nå, hun daskede løst på mig, og det sagde mig ikke en skid andet, end jeg tænkte, jeg vil da meget hellere stå med den i hånden, med den der pisk i hånden. Hun var ellers sød nok og så videre, men det var penge, der var spildt. Jeg kan ikke huske, om det var 500 kroner, eller hvad fanden det var. Det var sgu ret mange penge. Og jeg følte bare, at det var fuldstændig spildt. Men jeg var så forhippet, jeg var så nysgerrig på at finde ud af, hvad det her gik ud på. Ligesom da jeg var nysgerrig på, hvad det vil sige at være bøsse, og styre derinde på Rådhuspladsen og skære mig åndssvag. Fuldstændig krukket. Jeg har set vanvittigt ud. Ikke? Måske lignende en spasser, hvad ved jeg. Ikke? Jeg tænker på, om vi må komme tilbage igen, fordi jeg bliver jo totalt nysgerrig på din butik også jo. Ja. Og jeres foreningsarbejde. Jamen, det er jo også meget spændende. Aftale, at jeg kommer tilbage meget snart igen med holdet. Ja. Ja. Gør det, hvis vi kan holde det ud. Jeg synes, det var fedt. Jamen, Bo. Skal vi nu igen give på det? Det skal vi da. Sæt dig nu ikke på den der. Jeg vil bare sige, at dag har vi haft Bo med. Det har været meget berigende. Han har været meget pervers, men jeg tror ikke, han er den eneste, der har været pervers. Der er mange af os, der har været perverse. Er perverse, men... Er du det? Det vil jo alle sammen. Jeg elsker is. Jeg elsker mad, det synes jeg også er perverst. Nu kommer man på, hvor man anbringer den. Nej, det er rigtigt. Men med Humanity er glad for, at vi måtte komme og besøge Ja. Bo, og vi glæder os til at komme tilbage igen og høre om hans SN-butik, som var en af de første. Det er jo så et spørgsmål, om vi glæder jer til det. Her i Danmark. Og vi siger tak for i dag. Ja. Tak, Bo. Ja, velbekomme. Du kan se og høre mere fra Make Humanity Better på YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, Spotify og alle de andre steder, hvor du hører din podcast.